Først giver vi dig 5 skarpe punkter, der skærer ind til benet på Kierkegaards tanker om kærligheden. De største tanker er tit de sværeste at forstå. Men her får du en genvej, både til tankerne og dem, der har tænkt dem. De mennesker, der har sat skarpe aftryk på vores historie. For Kierkegaard, så er kærligheden noget, vi har fået. Det er en gave, og det er en opgave. Han er den største filosof i Danmarks historien. Hans arbejde med at forstå tilværelsen taler stadig direkte til os i dag. For eksempel, når det handler om den svære kærlighed. Kærligheden ligger i et menneske som en trang, der trænger sig på, som vi ikke selvrådigt kan mestre. I 5 skarpe får du i dag muligheden for at forstå både Søren Kierkegaard og kærligheden lidt bedre. Vi giver dig 5 skarpe punkter på 20 minutter, der skærer ind til benet på de tanker, Kierkegaard gjorde dig om kærligheden. Den ubevidste kærlighed, forelskelsen, forførelsen, beslutningskærlighed og næstekærligheden. Søren Kierkegaard blev født i København i 1813 som den yngste af en søskendeflok på 7. Faren var en velhavende købmand, så Søren Kierkegaard kunne derfor gå på universitetet, uddanne sig til teolog og senere leve af sit forfatterskab. For Kierkegaard var kærligheden både noget, der fyldte filosofisk og privat. Da han er 26, møder han 9 år yngre Regine Olsen i 1839, forelsker sig og forlover sig med hende. Men allerede i 1841, efter 13 måneders forlovelse, bryder han med hende og finder aldrig en ny. Han giver sig hen til filosofien og tankerne om den kærlighed, som er så svær, og alligevel, som han så den, en helt naturlig og ubevidst del af os alle sammen. Nummer 1. Den ubevidste kærlighed. Når Kierkegaard tænker sig kærligheden som en trang, der ligger i et menneske, så tænker han sig den trang som skjult, og så alligevel ikke. For kærligheden er en egenskab ved mennesket, som er karakteriseret ved, at den giver sig til kende. Den viser sig. Jeg synes, du er skidesød, charmant, sjov, dejlig. Og allerede på det ubevidste plan, altså inden man elsker et konkret andet menneske, for eksempel i barnet, så viser kærligheden sig som en drømmende eller en søgende atro, taler Kierkegaard om. Når han beskriver den her atro, ja, så beskriver han den på samme måde, som han også beskriver, at angsten er et menneske. Og både angst og atro er sådan nogle markører, kan man sige, som vi kan mærke, vi kan fornemme, at der er noget, som vi længes efter, noget, som vi søger, uden vi ved, hvad det er. Hvad lige se? Hvem er du? Jeg ved ikke, hvad det er for en. Vi fornemmer den altså som en længsel, men vi fornemmer den også som et overskud, som noget, vi har for meget af, noget, der presser på og vil ud. Spray over the shit! Vi kan mærke, at vi faktisk har en trang til at elske et andet menneske, længe inden vi ved, hvad kærlighed er. Han taler om, at man mærker den drømmende og den søgende atro, ligesom et insekt har nogle tastende følehorn, hvor det kan fornemme noget, uden at det ved, hvad det er, det fornemmer. Lidt den samme fornemmelse, man får, som når det er forår. Hold op, var det forår! At der ikke er noget bestemt, men man har alligevel, man ved, man har sådan en sødmefyldt uro, som drager og frastøder, uden at man helt bevidst ved, hvad det er. Jeg har aldrig været på en mærke før. Men det, der bedst kan beskrive det, er musikken. Fordi den netop formår at indfange det, man ikke kan sætte ord på. Det er jo perfekt dag. Ja. Ej, fantastisk. For Kierkegaard var kærligheden det brændstof, som ligger i den menneskelige natur. Det, som får os til at længes, som får os til at søge nye muligheder, som får os til at spejde ud og se efter den anden. Søren Kierkegaard beskriver altså den ubevidste kærlighed som en drømmende, søgende atro. I virkeligheden på den samme måde, som det føles, når det bliver forår. Noget, vi kan fornemme, en følelse, der trænger sig på, uden vi helt ved, hvad det er. Helt ubevidst og uden at kunne planlægge det, forelsker vi os. Nummer 2. Forelskelsen. For Kierkegaard er forelskelse en omkalfatrende erfaring, som vi får, når vi kaster vores kærlighed på et andet menneske og forelsker os. Det er jo ikke sådan, at man bevidst vælger den, man forelsker sig i. Forelskelse er noget, der kommer over en med en styrke. Den trænger sig på. Og i det, den trænger sig på, så bliver forelskelsen en særlig, elskværdig måde at se det andet menneske på.
den man er forelsket i, bliver pludselig smukkere, klogere, sødere osv. end alle andre mennesker. Du er sgu så sød og dejlig, altså. Og rig og smuk. Nu stopper du. Derfor er forelskelse forkærlighed. Man elsker en frem for alle andre. Jeg elsker dig altså helt i min kjole. Det, der også er karakteristisk ved forelskelse, det er, at både den, der elsker og den, der elskes, forandres af forelskelsen. Den, der forelsker sig, føler, at hans eller hendes liv bliver nyt. Det virker som om, at den anden altid har været der, og man kan ikke forestille sig et liv uden den anden. Der er et vist evighedsaspekt i forelskelsen. Så taler Kierkegaard også meget om den første kærlighed. Den første kærlighed ikke i banal betydning som det den første gang, man møder en og forelsker sig. Men dog alligevel den første i den forstand, at der sker noget afgørende nyt med et menneske. Første gang det erfarer, at det kan kaste sin kærlighed på et andet menneske. Og erfarer den store omvæltning, der så foregår. Men derudover så siger han også, at hver gang et menneske forelsker sig, så er der tale om en første kærlighed. Alting bliver nyt hver gang, kan man sige. I den forstand, at hver gang man forelsker sig, så føles det som det første gang. Man kan ikke lære at forelske sig. Man kan ikke bruge sine erfaringer fra tidligere forelskelser inde i nye forelskelser. Så i den forstand er alle forelskels første kærlighed. Det er det her med, at når man elsker, så sker der noget afgørende nyt. Og når man ikke får den, man elsker, og ikke får nogen anden, som det er tilfældet hos Kierkegaard, så kommer den forelskelse til at spille en rolle gennem hele hans liv. Som en forelskelse, som var, men en forelskelse, som bliver ved med at stå i erindringen. Og på den måde kan man sige, at hans eget liv afspejler hans tanker om, hvad forelskelse er. Både Søren Kierkegaard og hans ene store forelskelse, Regine Olsen, gik ofte til gudstjeneste i Helligåndskirken i København. Den kirke, hvor han selv var blevet døbt den 3. juni 1813. Her møder de også hinanden tilfældigt flere gange efter bruddet i 1841. Forelskelsen var altså ikke nok til, at de to kunne bygge et liv sammen. Og det er den heller ikke, generelt, siger Kierkegaard. Men forelskelse er en oplevelse, som han siger, intet menneske bør være foruden. Og ikke mindst er den filosofisk interessant. Ligesom i øvrigt, forførelsen er det. Nummer 3. Forførelsen. Man kan sige, at der er rigtig mange forførere i Kierkegaards forfatterskab. Der er forføreren Johannes i Forførerens dagbog. Så er der Don Juan, som Kierkegaard gentagne gange vender tilbage til. Og også Faust er en forførertype, som Kierkegaard opholder sig ofte ved. Og i det hele taget er han interesseret i, hvad forførelse er. Grunden til, at han er interesseret i det, det er den mekanik eller den strategi, der ligger i en forførelse, at et menneske kan evne ved hjælp af en form for bedrag at føre et andet menneske et bestemt sted hen. Ved hjælp af hans åndsgaver har han vidst at friste en pige, at drage hende til sig. Tanken om, at en menneske kan have så afgørende indflydelse på et andet menneske, interesserer Kierkegaard. Man kan sige, at når Kierkegaard er interesseret i forførelse, så er det jo fordi, at hele hans forfatterskab i en vis forstand er en forførelse. Et forsøg at forføre læseren til, ikke til at overtage Kierkegaards mening, men til at tage stilling. Læseren skal lukkes ind i forfatterskabet, og måske i virkeligheden forføres til at se sider af sig selv, som man ikke var opmærksom på. Og også sider, som man måske ikke bryder sig om. Så forførelse er mere end bare en erotisk kunst for Kierkegaard. Når han har de her tre forførertyper, så er det også typer, som han arbejder med for at finde ud af, på hvilken måde man kan forføre. Don Juan, han forfører ved ren sanselighed. Det forføriske ved Don Juan, det er sådan set ikke, at han planlægger, hvem han skal forføre. Han forfører hvem som helst, en bondepige, han møder. Forføriske ved ham, det er, at han er ren sanselighed. Faust derimod, han forfører ved sin åndelighed. Han forfører kun en, nemlig Gretchen i Goethes Faust. Og han forfører ikke af sanselighed, men han forfører, fordi han ønsker adspredelse fra sin åndelighed. Og det er netop det åndelige, der forfører Gretchen. Johannes, forføreren i Forførerens dagbog, han er derimod en forførertype, som både har det sanselige
og det åndelige, og som magter at beherske sin sanselighed og dermed forfører. Stundom var han så åndelig, at jeg følte mig til intet gjort som kvinde. Til andre tider så vild og lidenskabelig, så er troende, at jeg næsten skælvede for ham. Rigtig forførelse, det er jo at bedrage ind i det sande. Men man kan jo også forført til det usande. Man kan jo sagtens blive manipuleret hen et sted, hvor der ikke er godt at være. Er du klar over, at når du sætter dig i stolen her, så risikerer du, at tandlægen borer i de raske tænder? Men når han taler om forførelse, så er grundideen netop det med, at for at blive forført, må man skulle lade sig forføre. Man kan ikke forføre en, der ikke vil forføres. Kierkegaard taler om forførelsen som det at kunne bedrage et andet menneske ind i det sande, som handler om at bringe den anden et godt sted hen. Et sted, hvor man måske kan se nye sider af sig selv og tage stilling. Så forførelse er altså andet og mere end en erotisk kunst for Kierkegaard. Og helt centralt er det, at man skal ville forføres for at blive forført. Og på samme måde skal man ville kærligheden for at holde fast i den. Nummer 4. Beslutningens kærlighed. Når Kierkegaard taler om beslutningens kærlighed, så er det ægteskabet, han taler om. Han siger, at ægteskabet hviler på forelskelsen. Kierkegaard er klart en fortaler for kærlighedsægteskabet og imod fornuft og forstands- og allianceægteskabet. Han er en fortaler for kærlighedsægteskabet, men han er radikal i den forstand, at han siger, at ægteskabet bygger på kærligheden og de elskendes beslutning lige fra starten af. Det, de elskende skal beslutte sig for, det er at blive ved med at elske hinanden. Vil du elske og ære ham, og leve med ham både i medgang og modgang? Ja. Og ikke pludselig blive forældre, eller venner, eller kammerater, eller noget andet, men blive ved med at fastholde hinanden. Man kan ikke beslutte sig for at forelske sig, men man kan beslutte sig for at bevare den skikkelse af kærligheden, man nu engang er blevet givet på baggrund af, nemlig forelskelsen. Så forkynder jeg jer nu at være ægte folk, både for Gud og mennesker. Når han taler om ægteskabet, så taler han om det som en opgave, som en måde, hvorpå de elskende skal bevare kærligheden i tiden. Nej, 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 uha, jeg er gift med Erik. Og han er hardcore, altså det er hårdt arbejde. Det er din krop, Else. Hvad mener du, Erik? Du er deform, Else! Der er ikke nogen nemme løsninger, men det er simpelthen et spørgsmål om at ville det. Og ville det nok, og blive ved med at ville det. Jeg også glæde mig til det. Ja, der glæder mig. Så når Kierkegaard taler om ægteskabet, så er et arbejde, de enkelte. Han har nogle fantastiske beskrivelser af det, som vi i dag vil kalde, at man vokser fra hinanden. Men når Kierkegaard beskriver det, så er det ikke som at vokse fra hinanden. Men det er fordi, siger han, at de ikke har taget en beslutning, og de ikke står fast på den beslutning, de så ikke har taget. Så det her med at vokse fra hinanden er sådan set noget, hvis man spørger Kierkegaard, man kan ville lade være med. Prins Joachim og prinsesse Alexandra har besluttet at lade sig separere med henblik på efterfølgende at søge skilsmisse. Så man kan sige, at Kierkegaards værn mod skilsmisse, det skulle være beslutningen. Kierkegaard er ikke til en lang parterapi, men det handler simpelthen om en hardcore beslutning, som man tager, når man bliver gift, og som man selvfølgelig så fastholder. Og i den forstand vil det er jo ikke, fordi Kierkegaard ikke ved, at folk bliver skilt, og også Kierkegaards tid naturligvis ikke så mange som i dag. Igen er det det her med at sætte hele sin lidenskab ind på at ville det her, også fremover. Indgangen til ægteskabet er for Kierkegaard kirkedøren. Ægteskabet hviler på kærlighed, på forelskelse, men Kierkegaard mener, at i ægteskabet skal det tilsættes en beslutning. Nu var Kierkegaard jo ikke selv gift, så man kan sige, at det er også let nok, det er også let nok at sige. For det er selvfølgelig først vanskeligt, når man står i virkeligheden, og så man skal blive ved med at ville det, som man måske ikke ville. Og den fare tror jeg faktisk godt, selvom Kierkegaard, som sagt, er, han siger om sig selv, at han er ægtens vigtigste fortaler, så tror jeg faktisk godt, at Kierkegaard kendte den her fare, at man, selvom man vil det, måske ikke alligevel kan få sin vilje med til at gøre det. Så selvom han er ægteskabets fortaler, så vil han godt, jeg tror godt, han ville vide, at det ikke er så nemt, som det faktisk lyder. Søren Kierkegaard handler beslutningens kærlighed altså først og fremmest om ægteskabet, og det at ville blive ved med at elske. Selvom han nok godt var klar over, at den beslutning ikke er så nem, når det kommer til stykket.
Alligevel er det en vigtig pointe, at man skal sætte hele sin lidenskab ind på at ville kærligheden. Nummer 5. Næstekærligheden. Næstekærligheden er ikke en kærlighed til en bestemt anden, men sådan som Kierkegaard taler om næstekærligheden, så er det kærligheden til enhver. Og den kærlighed har vi ikke umiddelbart i os. Vi nærer ikke umiddelbart en trang til at elske enhver. Derfor er det en pligt, siger Kierkegaard, at elske næsten. Budet er radikalt og uden kompromis. Du skal elske din næste som dig selv. Man kan ikke forpligtes til at blive forelsket, eller man kan heller ikke forpligtes til at elske sin ven eller sit barn. Man kan forpligtes til at elske næsten. Det vigtigste, det er tro på Gud og hjælp til næsten. Så det, som forpligtelsen går på, det er ikke kærligheden. Kærligheden, den har vi i grunden, den kender vi fra os selv af. Men det, at kærligheden skal udstrækkes til at gælde enhver, den udstrækning, om man så må sige, er vi nødt til at have at vide. Du skal elske din næste som dig selv. Det er altså ikke en viden, vi har fra os selv. Og derfor siger Kierkegaard, at der sker noget afgørende nyt i og med kærlighedsbudet. Alt bliver nyt, siger han. Fordi den tanke var aldrig nogensinde faldet noget menneske ind, at vi skulle elske et hvert andet menneske. Kierkegaard betoner netop, at man skal elske. Man skal ikke bare gøre noget godt for næsten. Man skal ikke bare give almisser eller gøre gode gerninger. Man skal ganske enkelt elske næsten. Næsten er en speciel måde at forholde sig til det andet menneske på, som en, der har krav på min kærlighed. Man kan sige, at det naturligvis er en forudsætning, at man tror på, at Gud er kærlighed, og tror på, at kærligheden er til stede i et hvert andet menneske. Han henviser altid til kristendommen, når han taler om næstekærligheden. Kristendommen er forudsætning for, at kærligheden bliver gjort ny. I den forstand er oprindeligt eller umiddelbart, så elsker vi altid med en forkærlighed. Vi elsker nogen, vi elsker særligt frem for alle andre. Men næstekærligheden er en kærlighed til enhver. Og i den forstand siger han, at kristendommen har gjort alt nyt, når det handler om kærlighed. Det sidste punkt om Kierkegaard og kærligheden handler altså om næstekærligheden. En kærlighed, som vi ikke har umiddelbart i os. Derfor er det en pligt at elske enhver. Det var 5 skarpe om Kierkegaard og kærligheden. Og du ved altså nu, at Søren Kierkegaard beskriver den ubevidste kærlighed som noget, vi kan fornemme. En følelse, der trænger sig på, uden vi helt ved, hvad det er. Du ved også, at Søren Kierkegaard betragtede forelskelsen som forkærlighed. Man elsker en frem for alle andre. Du er sgu så sød. Og at han selv forelskede sig i den 9 år yngre Regine Olsen i 1839. At han var dybt interesseret i forførelsen, både som forfatter og menneske, og at han så forførelse som det at føre den anden et godt sted hen. Det han kalder at bedrage ind i det sande. Du ved, at Kierkegaard lagde stor vægt på beslutningens kærlighed og ægteskabet. At kærligheden handler om at beslutte sig for at blive ved med at være elskende. Med Erik. Også fremover. Og så ved du, at Kierkegaard mente, at næstekærligheden er nødt til at være en pligt. Budet er radikalt. Fordi det aldrig kunne falde mennesket ind selv, at ikke enhver. Om lidt sætter antikkens verden fokus på det romerske imperium, der selv under sindssyge og farlige kejser skabte så meget velstand og tryghed, at befolkningen fik ro til at spekulere over meningen med livet.